Og nu vælter det ned her, som I nok godt kan høre. Hold nu op, vi får vand herinde. Er I da vildt i varmen? Jeg ved ikke, om I kan se det på videoen. Nu har jeg lige zoomet lidt ind på den mørke, så man kan se det lidt mere. Og ellers så kan man se det derovre også på træerne. Er I sindssygt, vi får vand? Det er så vildt herinde. Altså. Jeg tror ikke engang, I oppeplanter herude, de får vand. De er vist for langt inde til, at vejen den kan komme derned. Men hold nu ferie, mand. Det er sindssygt. Det vælter ned her. Undskyld. Mine fædrefingre, de kom lige i vejen. Jeg skal lige vende mig til, at jeg har en anden telefon. Men altså. Og så vil jeg lige vise jer noget. Jeg skal lige se lige her. Og jeg har faktisk en rose mere på vej. Jeg er helt oppe at køre. Jeg tror simpelthen, min rose her, den har for godt. Og så. Jeg bliver helt. Og så tror jeg nok, at jeg er nødt til at plante min rose om, fordi den er godt nok vokset. Jeg ved det ikke endnu. Men er I ved mig, mand, vi får vand. Det er længe siden, at jeg har set, eller oplevet, at vi har fået så meget vand. Det står nede i stænger her. Men det er noget, naturen trænger til. Det gør de virkelig. Og som I nok kan se, på træet, så er bladene begyndt at visne på det her. Og man kan også se det hernede. Jeg ved ikke, om det er gode eller dårlige tegn. For hvis I kigger på det her træ herover, så er bladene grønne.
Men det begynder at sætte på det her træ. Her cyklist, du skulle nok være blevet hjemme. Der kan I se det. Sådan lidt på afstand. Eller tættere på, men er I gale står nu. I kan også se derovre. Puha. Nå, men jeg vil ind i varmen igen. Og så hygge mig med min kat. Jeg skal også lige en tur på det lille hus. Så jo. Kan I have det godt så længe. Hej.